Hej til med jer derude. Nå, nu er jeg lige hoppet i nogle nye stribede kjoler for Basic Appeal, og det er Rita-modellen. Sådan tykt, lækkert bomuld, som der selvfølgelig er økologisk og hele dansen. Der er slis i begge sider på den, og jeg er 1,64 høj, og den går mig ja, faktisk ned til anklen. Jeg er i ekstra small her, som de er lidt rummelige, de er lidt til den store side, så hvis man ligger imellem to størrelser, så ja, vil jeg gå en størrelse ned. Der er et fint kantbånd heroppe, den er bare sommerklar og lækker. Det er en brun stribet, jeg har på her. Den er også i navy og i lyseblå og i rød, så man ligner sådan en helt slikpind. Ja, gå ind og kig på alle de skønne, økologiske, lækre sager.